Horsens B-traktortræk, der finder sted på lørdag. Det er sådan, dem der ikke kvalificerer sig til at gå videre, de får jo faktisk muligheden for at kunne tage det op og tage sig et nyt forsøg. Altså på lørdag, start kl. 10.00. Telefonnummeret bliver udleveret enten her ved speakervognen eller i ølbaren.